MMA maçımı izle. MMA Galla Kürşat Doğan yaz. Yazıyorum Alfa. Yalan söylemedin değil mi lan? Bu sen misin? Evet bu. Sen misin bu? Bu kesin Nick amına koyayım. Bu sen değilsin. Bu Nick. Böyle Kürşat mı olur oğlum? Nick han kommer i buret her til sin anden kamp. Vi så ham sidste gang til at være med i Fight Night i Helsingør, hvor han desværre led ned. Oğlum inşallah dövmüşsündür lan Nick'i. Men jeg har et kort skrevet med Nick inden den her kamp, og han siger, at han har ret. Og der var også sjældent konger eller et eller andet. Og det er Kürşat. Oy kardeşim. Kardeşim. Müziği veriyor bak. Müzik geliyor. Skal vi også have en kæmper op, en fighter. Og det er Kürşat fra Fighterzone.dk. Geliyor geliyor. Kürşat. Ja, så har vi Kürşat her, som er på vej i buret. En ung herre, 16 år. Jeg har ikke super meget kendskab til ham. Jeg er ret sikker Kürşat hadi lan. på, at det er hans debut i aften. Lidt til... Men skal jeg lige hilse at sige. Jeg tror, de har båret flere stole ind, eller jeg ved, de har båret flere stole ind her, så der er virkelig booket godt op. Kürşat sende de bu arada bir Nick tipi var ha. Hans tipi var sende bak. Hans. Der er virkelig booket godt op. Introducerer først i det blå hjørne fra CSRDK. Sen nerede yaşıyorsun Kürşat? Dur bakayım Alfa'dan bir mesaj gelsin. Ya erkeklerin sapıklığını geçtik, şimdi kızlar sapıklaşmaya başladı. Kürşat iyiymiş falan yazıyor ya. Yazdı mı lan Kürşat? Danimarka. Danimarka'da yaşıyorsun. Silver. Bak Nick'e çok bağırdı. Kürşat'a da bu kadar bağırması lazım. Kürşat. Hans modstander i det røde hjørne fra Fighterzone.dk i Roskilde. Kürşat Koga. Kardeşim. Haydi Kürşat. Haydi. Kürşat. Bağırdı. Kürşat'a da bağırdı. Dogan her. Og så er vi ved at være der, Nick. Hvad forventer du Kürşat direkt uçan dizi koy ağzına. af den her kamp? Jamen, det bliver en spændende kamp nu her at se. Det er jo en juniorkamp. Det er 2 runder af 3 minutter, og jeg er ret sikker på, at vi får noget fart på her fra start af. Vallahi bebeği felç ediyordu ha. Bebe vallahi gidiyordu ha. Jeg er ret sikker på, at vi får noget fart på her fra start af. Bak gözler gidiyor. Bak bebenin gözler gitti, görüyor musun? Bebenin gözler gitti. Godt spark der allerede fra Dogan til at starte med. Nick han skifter lidt stilling fra både southpaw til orthodox ind imellem. Det kan være, det er noget, han har gået lidt at arbejde på siden sidste kamp. Sidste kamp mener jeg kun, han kæmpede orthodox. Og det er jo altså noget, man virkelig skal kunne for at få glæde af at skifte fodstilling, fordi ellers kan det blive noget rod, ikke? Det er det bestemt. Hvis ikke du har styr på det ene til at starte med, så er det svært lige at tilføje noget nyt. Men lad os da prøve at se, hvordan han får det til at lykkes i aften. Altså, det ser jo smart ud. Yedi. Det kan også virke, og det er ikke ret mange, der kan det. God højre der. Ama yok Kürşat hiçbir şey olmadı. Helal lan Kürşat. Helal lan kardeşim. Helal lan.
flot setup, hvor han level changer skyder. Ne güzel dodge attın lan. Højre der. Dodan, han får en nedtagning her. Flot setup, hvor han level changer skyder. Og arbejder altså lige nu for at komme i side control, hvor Nate får presset godt op på buret. Yakala aldım bacakları al. På toppen. Aha aldı. Og så må du se her, hvordan han prøver at fange hans ben og ligesom holde ham op på buret og bruge buret til ligesom at lægge pres på. Det er en god, effektiv måde ligesom at holde modstanderen nede, så han ikke kan bruge sin ben til at komme op og stå Yerde ne yoruluyordundur var ya, ne yorucudur şu yer. igen. Aldı bacakları. Se her igen, hvor han prøver ligesom at tage sit højre ben ind under Nates ben på bunden. Hele tiden fjerne hans mulighed for at posture op og ligesom komme op og stå og bruge buret til at komme op og stå, som Nate så lykkes med her. Kaçtı Godt bebe. arbejde af Nate Silwood her. Vur lan. Skarp frihed igen. Helal lan. Middle kick. Svinger lidt også, men flot low kick. Sert vurdu ha. Nick her. Den kunne mærkes, det er der ingen tvivl om. Så han er altså til at blokke de spark her, Dodan, hvis det er, han skal have mulighed for ikke lige pludselig blive sat på low kick, der kommer et til. Bak. Açık buldu, oradan ilerliyor Kürşat. Müdahale etmen lazım. Så er det så ikke lige så rent, men stadig flot sat op af Nick. Der er ikke mange parader for at kurse dukkerne op om. Nej, han har helt godt lavet et godt knæ til kroppen der, og et flot... Yık lan. Han har pres på nu, men... Hadi lan. Yardır. Den er stoppet. Helal. Afslutning af Dodan. Bak gülecek, gülecek. Flot Det afslutning. var altså en længere serie, der ramte der. Den startede i clinchen, hvor han får ramt ham med et knæ. Jeg ved ikke, om vi får en lille gengivelse af det. Men Nick, han bliver ramt en frontspejl der, men der var altså knæ. Kaçıyor. Og bliver ramt med en god højre, hvor han rører gulvet. Han er Bebe yattı baba. faktisk nottet, kan jeg se det. Han er faktisk ude, og Lægen sidder med ham derovre nu. Han er ude. Lad os håbe. Den var lige på. Løbe væk. Det var lidt urent. Fin sejr her til Kürşat Dogan fra FighterZone.dk. Kürşat şimdi ne yapıyorsun? Gel UFC'ye de bir tokatlayayım seni. Biz de oyunda sağlamız oğlum. Kaç yıl önce bu? 2 yıl önce. Şu an ne yapıyorsun? Saldın mı, devam mı? Yazdım, bir şey göremiyorum. Chat'ten birim he. O attı zaten ya. Kürşat attı. Yazdı. Ne yazdı? Şu an evdeyim, öyle boynumdan sakatım, bekliyorum. He, şu an sakatsın. Geçmesini bekliyorsun. Devam ediyorsun. İyi lan. Yolun açık olsun. Geçmiş olsun. Boynunda sakatlık var ha. Ne oldu? Boynuna mı vurdular lan?